Okay, okay, hvor det gik. Ej, de siger det jo, den er syg. Den er også helt skæv. Hej, Tom. Så er vi landet i Tyskland. I Berlin. Berlin. Vi har 4 dage. Torsdag, fredag, lørdag, søndag. Lidt forsinket på grund af et kæmpe uheld på motorvejen. Men sådan er det i Tyskland. Så nu vil vi gå ud til Alexanderplads. Yndlingssted. Yndlingssted, fordi de har nemlig min yndlingsrestaurant i Berlin. Så følg med og se, hvad min yndlingsrestaurant er i Berlin. Og min yndlingsbutik. Og Camillas yndlingsbutik, ja. Det bliver vildt her i dag, og så laver vi noget andet i morgen. Ja. Og lørdag og sådan noget. Det kan I også følge med på. Så velkommen til denne her vlog. Fra Berlin. Det her, det er faktisk vores yndlingshotel i Berlin. Vi kommer rigtig tit i Berlin. Gud, jeg skal lige trykke. Vi skal ned. Jeg står bare og snakker. Og vi har faktisk boet her, jeg tror, uden at overdrive 20 gange. Og det bedste ved det her hotel, det er, at det har spa. Og det har faktisk lige været oppe i. Og nu skal vi altså ud og udforske byen. Men nu kommer vi ud til foyeren. Skal I se, hvor flot der er. Der er et kæmpe æble. Et eller andet sted. Det var så den forkerte vej. Som om jeg har været her 20 gange, hva? Det har jeg faktisk. Men min stedsærs, den er ikke så god. Se, det er det store æble. Det er nok lidt svært at se. Men det er sådan inde i receptionen. De bor faktisk inde i sådan en stor æble, så kommer de ud til receptionen. Ja. Så er der sådan en lille hygge loungeområde og en lille kaffebil inde i. Fordelen vil også have og på samme sted, så ved man, hvor alting er. Ja. Så vi ved, at der er parkeringskælder. Og lille fun fact. Ja. Johnny, han er et vanedyr. Han elsker at bo det samme sted, i de samme byer. Altså, så kan han udforske alt muligt andet, men ikke der, hvor han skal bo. Alt muligt med butikker og selvstændigheder, sådan, det er fint. Men jeg skal vide, hvor jeg skal bo. Han er. Jeg vil vide, at der er parkeringsplads. Men ellers så har jeg det altså ikke helt optimalt. Her der ved jeg bare, at jeg drejer lige til højre ved hotellet, så kommer jeg ned til parkeringskælderen. Og så kan vi parkere helt stille og roligt. Uden noget ballade. I denne her parkeringskælder her. Han elsker det. Det er så dejligt. Det er så dejligt. Så holder vi bare hernede. Og ingen stress, ingen jag. Og i morgen, der skal vi faktisk ud og køre Uberbahn. Ja. Tramp. Train. Det er mega hyggeligt. Men det er den næste video, der kommer i morgen. Men lige nu, der er det bare hygge. Vi skal ned til Alexanderplads, min yndlingsrestaurant, og så skal vi kigge. Så jeg vil ikke lige kan filme nogle lidt sjove mennesker, for der er faktisk ret vilde mennesker her i Berlin. Ja. En af de fede ting ved at være i Berlin. Så er vi altså lige landet her, meget tæt på Alexanderplads. Og prøv lige at se det der tv. Det ser ikke rigtig ud af noget, men jeg lover jer for, når man er op i det, der er mega langt ned. Vi skal ikke op i det den her gang. Jeg har været det et par gange. Og Johnny en enkelt gang. Det gør han aldrig mere. Han er mega højt. Men Johnnys yndlingsrestaurant ligger altså lige over på pladsen. Lige derovre. Og en af mine yndlingsbutikker, den er altså ikke i Danmark. Den ligger også over på pladsen. Men mine er jo heller ikke i Danmark. Nej, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. Johnnys, det er bare nogle ting, de er bare ikke i Danmark. Så det er bare sådan der. Det er fedt i Berlin. Der er rigtig stor bystemning. Godt nok bor vi selv i København, men der er så bare noget andet her i Berlin. Så er der bare sådan super mange urban ting og mærkelige små finurligheder. For eksempel sådan en helt fjollet statue inde på midten af nogle heste og kobøjter. Det virker fuldstændig random. Meget sjovt. Og så om lidt, så skal jeg vise noget mega sjovt. Det er faktisk deres fodgængeroverfelt. Det er også lidt deres ikoner, at man kan købe en masse souvenirs ting med det. Men jeg vil gerne afsløre lidt. Det har noget med rød mand og grøn mand at gøre. Og på et tidspunkt, så ligner det altså, at han har en stor tissemand. Men det... Hej! Holder den bare i hånd. Det ser meget elegant ud. Jeg har jo slået min tå. Det gør ondt, når jeg løber. Jeg havde jo lovet jer
noget med rød mand og grøn mand. Hun er for rød mand, og han siger stop. Så kommer det sjove, altså når den skifter til grøn, så ligner det altså en stor tissemand. Men det skal I se lige om lidt. Og vi ventede. Spændingen stiger. Nu! Kan I se det? Det ligner. Jeg tror, meningen er, at det skal bare ligne en gåarm, ikke? I ret tempo. Åh, for filen. Ind på midten. Nu skal vi stoppe. Hvorfor går du så stærkt, Johnny? Så er vi altså kommet på Alexanderplads, ikke? Og lige herovre, der ligger min yndlingsrestaurant. Jeg har glædet mig. Jeg har glædet mig en hel uge, for det er så... Det er virkelig lækkert. Kom. Til alle jer, der ikke har prøvet det endnu. Vi har det jo ikke i Danmark. Og I går simpelthen glip af noget, hvis I ikke prøver det. Så når I er i Berlin, eller bare Tyskland, så skal I altså prøve det. Prøv lige at se. Five Guys. Det er det ypperste af ypperste. Og ikke fast food. Gourmetmad. Det er så lækkert. Så det skal bare Camilla have i aften. På vores første aften i Berlin. Det er dejligt. Og de har faktisk en bacon milkshake. Men den har vi ikke smagt endnu. Så nu går jeg ind og begynder. Ja. Hvor fint er det? Er du klar? Jeg glæder mig helt vildt til de her bøger. Jeg har prøvet det før, og det er bare mega, mega lækkert. Så det larmer lidt herinde, hvis I kan høre det. Der er fuld gang i den, og køkkenet råber til hinanden og sådan noget. Så vi skal selvfølgelig ud på pladsen og sidde og nyde folk. Men det er også meget fedt med stemningen herinde. Og så kan man jo lave sin egen sodavand her, og det er fedt. Særligt til os, der godt kan lide sukkerfrit. Sætter man egentlig bare den her. Så skal vi have Zero Fanta og hindbærsmag. Bum. Vi skal også lige have lidt kirsebær i. Og så citron. Så er det altså bare verdens bedste Zero Fanta med hindbær, kirsebær og citron. Ej, hvor gik den ud? Det gik for langsomt. Skål. Lækker mamse på restauranten. Men hvis vi vil... Ej, vi får også en smagstest. Men vi skal lige lave en smagstest til TikTok først. Så kan vi hygge os på YouTube. Så har vi altså fået mad. Og vi er ankommet på Five Guys, Johnnys ultimative yndlingsrestaurant. Og så får man en pose pomfritter. Der er godt nok en kop i. Der er en kop i med pomfritter. Men den er også... Der er også helt fyldt med pomfritter. Så derfor bestiller man kun én gang pomfrit, for der er simpelthen så mange. Det giver så også, giver også 8 euro, som er næsten 60 kroner for en gang pomfrit. Så det er også... Men de er vanvittige. Ja, de er vanvittige. Der er sådan skralder på. Men gengæld betaler man altså ikke for dippet. Ja, det er gratis. Det er bare sådan en dip buffet. Så ketchup mayonnaise. Og så Camilla, hun kan jo lige vise sin burger. Det er jo også noget, man selv laver. Det er det, der også er fedt med Five Guys. Jeg har valgt en cheeseburger, og jeg fandt så ud af, at det jo ikke bare en single bøf, når man bestiller en cheeseburger. Så skal man altså huske at sige, at man vil have en lille. En lille cheeseburger. Så jeg har altså fået en dobbelt cheeseburger, som må løbe en ekstra tur i morgen. Og så har jeg bestilt med pickles, med tomater, salat og mayonnaise inde i min. Så det er rigtig skønt. Og jeg har fået en... Der skal være bacon i, selvfølgelig. En bacon, vi har lige smagt på den til en YouTube.
end en TikTok-video. Men jeg har fået en dobbelt bacon cheese med salat, mayonnaise, ketchup, og så grillet champignon og grillet løg. Det gør bare, den bliver lige lidt mere saftig. Men generelt saftig burger. Ah, det er sindssygt. Altså, det er sindssygt. Bøfferne er saftige. De koster også 100 kroner for en burger. Ja. Så det er, man køber ikke så mange af dem. Men det er det, det værd, og råvarerne er lækre. Mm. Og så føler man lidt, man er i USA. Jo. Nå, det er meget hyggeligt. Der har vi jo også været. Men det er også det, der er vildt ved Alexander, eller Alexander Plads. Men også bare Berlin. Det minder meget om USA. Der er mange amerikanske butikker. Der er også en lidt længere, der hedder TK Maxx, som er Camillas yndlings, for der er hun får mærkevarer billigt. Jamen, hvad er rodebutik derinde? Men... Ja, ja. Men det er sådan en amerikaner stemning over det her Berlin, og så er der bare alle folk er været samlet et sted. Det er ret vildt for os. Ja. Jeg tænker, er det okay, hvis vi åbner nu og nyder maden? Jeg spiser det, mens vi snakker. Så butikkerne er åbent til 22 her i Berlin. Så nu hygger vi i 2 timer, efter at have spist kongemad. Ja. Er det rigtigt, Camilla? Yes. Og nu skal vi altså i min yndlingsbutik, Primark. Det findes ikke i Danmark. Det er i London og Barcelona og også Berlin. Så der skal jeg ind. Jeg ligger lige derovre. Og sporvogne. Nu skal vi køre med i morgen. Det skal vi. Det bliver her hyggeligt. Nu skal vi i Primark, og jeg skal faktisk lave noget mega sjovt herinde. Jeg har set sådan noget på Reels, hvor der er sådan noget on the hanger vs on me. Det vil sige, hvordan ser det ud, når det hænger på bøjlerne? Og så skal jeg jo lave en transmission, hvordan det så ser ud på mig. Så det kan I se på min TikTok eller på mine Reels på Instagram. Jeg skal jo lige udvælge mig noget. Jeg tænker, at den her kunne være lidt sjov at lave. Faktisk. Og måske lidt ked. Vi er nødt til lige at gå rundt og finde ud af, hvad der skal ske. Hej! Så ser vi videre på første sal. Og jeg er gået på jagt efter noget, der ser ud fedt ud på hangeren, og så om det så ser fedt ud på mig. Det er lidt svært faktisk. Nu går jeg ovenpå og håber, at der er lidt mere held. Nu har jeg altså fundet en masse fede ting, jeg kan lave prøver på. Det bliver så sjovt. Jeg har fundet det her oversized lyserøde blazersæt. Så ved vi godt, så er der en blazer, der er bukser. Men her er altså også en top til. Og så er der også nederdelen. Nederdelen har jeg ikke taget. Jeg kan ikke så godt lide bæltet. Jeg skal også selv synes, det er pænt, ikke? Så har jeg fundet et lyseblåt sæt også. Der er altså både prøvet at tage shorts. Det ligner en nederdel foran. Det her er sjovt. Vest, blazer og bukser. Så det kan I se på mine TikToks. Kan I ikke lige skrive i kommentarerne, om Camilla ikke lige skal prøve det her sæt her bag sig? Hun ved ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke, Camilla. Det er ikke mig. Så kan I ikke lige skrive, at I gerne vil se det her på? Fordi så næste gang i Berlin, så kører vi det til dig. Så kan du prøve. Skriv lige ned i kommentaren, at Camilla skal prøve det her flotte sort-hvide sæt. Jeg tror også, at det er lækkert til. Det skal jeg styr på min vogn. Ja. Men det har været en hyggelig aften. Ja. Vi har fået god mad. Det har vi. Det er da sindssygt at have god mad. Det kan vi godt lide. Ja. Nu er Camilla, hun slog jo tågen i Spanien. Hun er bange for, at hun har brækket den. Jeg tror faktisk, jeg har brækket. Det gør virkelig ondt. Og hun brækker tågen cirka en gang om ugen. Nej, den her, den er virkelig den her gang, der er den virkelig slem.
altså det er jo ikke fordi jeg har tænkt mig at gøre noget ved det, men det er lidt problematisk, hvis vi starter ud med en gadetog, når vi plejer at gå. Fun fact om Camillas tog. Det er faktisk ikke den, du plejer at være. Hun har ikke nogen negl på en lille tog. Men det er jo ikke lille tog. Hun har engang været til pedikyre her i Berlin også. han skulle putte neglelak på Camillas tær. Så kiggede han på Camilla, og så sagde han... Og så putter han neglelak på huden. Ja. Jeg har ikke nogen negl på min lille tog. Fun facts over det hele. Ja. Hold op. Nu var en skulder. Ej, jeg kan ikke grine. Jeg tror sgu ikke, der bliver flere vlogs fra Berlin. Jo. Camilla har slået sin tog. Hun kan ikke gå mere. Det går virkelig ondt. Hun skal ned have plads i morgen. Så håber hun, kan lave en stiv tog. Ja, det er fordi, det var en bukker inde i skolen. Og det er fuckfingertogen. Ja. Det er været meget. Vi går i seng. Tak for i dag. Tak for i dag. Og prøv nu til Five Guys, ikke? Det er, altså, det, er virkelig, det er virkelig fedt. Ej, se den. Okay, hvor det gik. Ej. Siger det jo, den er syg. Den er også helt skæv. Jeg sagde det jo. Han er syg to. Den er brækket. Den er brækket. Min tog er brækket. Ja, det ved du hvad. Jeg er bare, altså... Glemt. Er det rigtigt, den er brækket? Kig på den. Den skal ikke brække, bare blå. Den er helt skæv. Du farmer, det går nok. Vi kan ikke gøre noget ved det, jo. Det ved jeg bare, man kan ikke gøre noget ved. Ej, den er syg. Det værste er, at det skete i Spanien. Jeg har slået foden. Fuck, man. Vi ser, hvad der sker i morgen. Følg med i morgen. Ej, hvad hvis det er helt sort? Følg med i morgen. Og vi skal ringe efter en ambulance. Ej, det skal vi ikke. Jamen, det bliver spændende. Jeg tror, at den har bare brug for en god nat søvn, den der tog. Jamen, det er fedt. Vi skal jo da ikke gå mere end 20-30.000 skridt i morgen. Nej, det er derfor, vi skal finde noget at vikle den ind med. Ja, den så godt stiv. Man kan vikle den rundt om den anden tog. Men det er rigtigt. Det er ligesom, hvis nogen brækker fingrene, så sætter man dem sammen for den. Det er rigtigt. Så skal det ikke grine. Det er ægte. Han troede bare, jeg gik der og beklagede mig, det var den helt blå og sort. Den ser syg ud. Det er syg tog, det der. Det ser rigtig syg ud. Den gjorde også virkelig ondt her til sidst. Undtag lige det med præmærk, den gjorde den ikke ondt. Jo, sjov den gjorde op, men det. Det er sjovt nok ikke ondt. Jeg prøvede 21 stykker tøj, det gjorde det ikke ondt. Altså jo, og så hende den sure dame i omklædningsrummet. Så skulle jeg tage mine sko på så hurtigt, så det gjorde så ondt. Og jeg skulle, fordi de lukkede, og hun var rigtig sur, og hun ville gerne hjem. Og det gjorde så ondt. Ja, det er sjovt. Ja. Det kan jeg se. Ja, godnat. Vi ses. Ja, lad os se, hvad der sker i morgen. Præcis. Det er fandme en syg tår.